Okay, vi starter på en frisk. Vi går i gang med spørgsmål nummer 1, og det lyder sådan her. Hvad lavede I uden at se fjernsyn i jeres tid? Ja, det er utroligt, men det er svært at huske. Men vi gik tidligt i seng, faktisk. Vi gik i seng, altså det kom an på, hvor gammel, da jeg var 12 år gammel, så skulle jeg i seng inden kl. 9. Nå, okay. Men da jeg var 16-17 år gammel, der skulle jeg i seng senest kl. 10. Undtagen om lørdagen. Nå. Fordi der skulle vi ikke i skole næste dag. Nej. Så der fik jeg lov at være ude i længe i øvrigt. Ja. Og hvad legede I så? Så gik vi i byen og sådan noget. Det vi legede var nogle forskellige lege, som en der hedder klapum eller krone. Kender I den? Det er den man står dækker sig, en står dækker sig, og så tager han hovedet op og siger, nu skal vi lege klapum. Og så skulle man hen og sige krone eller klapum til det, hvor han havde stået. Det virker ved at forklare det dårligt, men Nej. man skulle hen og nå det hellige sted. Ja, men I kender da også 1, 2, 3 kroner for mig, ikke? Jamen det er den, ja. Det var 1, 2, 3 kroner, skal man sige, når man... 1, 2, 3 kroner for mig at se. Ja, Kender I ikke den? Nej, det er bare så. Nå, okay. Det lavede vi jo så, hvor vi altså. Vi spiste altid præcis kl. 18. Ja. Og det var, hvis man kom 5 minutter for sent, så fik man stort set ikke mad. Nå. Det var meget strengt, at vi holdt på et tidspunkt. Hvem var det, der bestemte det? Det var min far, som absolut var afstrafferen i foretagendet. Det var ham, der styrede det hele. Okay. Nå. Men så, jeg skal fortælle dig, at vi boede i Nykøbing Falster. Der har du været, har du ikke det? Jo, det har jeg faktisk. Ja, det har du faktisk. Vi boede i et tidligere hotel, hvor der var nogle lejligheder. Og som en stor garage, en gård og en stor garage. Vi lejede sådan, så vi drillede garagemesteren, som hed Wilhelm. Og han kunne ikke lide os, fordi vi drillede ham hele tiden. Vi sagde, hvad hedder det? Han blev meget vred og skældte os ud og sagde, lige før han kaldte os de pokkersunger. Okay. Er det nok til spørgsmål 1? Ja, så det gemmer vi lige her.